Har du problemer med stabil kontakt i din chip, så har jeg en simpel øvelse til dig. Velkommen til. Mit navn er Andreas Kahle. Jeg træner i Dansk Golf Akademi. I dag er vi indoor golf i Kokkedal. De spillere, jeg ser, der rammer bolden ringest, når de chipper. Det vil typisk være, fordi bunden af deres golfsving på deres chip, det er for langt til højre for bolden. Så rammer de enten jorden for tidligt, eller også så begynder de at ramme, fordi kølen er ved at bunde ud for tidligt, så begynder de at ramme bolden i opsvinget. Flækker de boldene, så rammer de dem tykt, og så har de det, de tror, der er to forskellige problemer, men i princippet er det det samme problem. Bunden af svinget er for langt til højre for bolden. En god, simpel øvelse til det her, uden at blive alt for teknisk, det vil faktisk være i princippet bare stå og chip til noget andet end den her golfbold. Okay, enten så kan man tage en tee, det har jeg lært af min gode kollega Dennis Christiansen nede for over. Læg en tee ned på jorden her, og så i princippet bare ramme teen. Hvis jeg stiller mig op her. Chipper, som jeg i princippet vil gøre normalt med intentionen ved at ramme den her tee. Det kan jeg øve på nogle gange. Det kan også være en ølkapsel, eller det kan være hvad som helst. Jeg synes, det her det går godt. Så måske tage teen, og så placere den lige foran en golfbold. Det vil sige, at jeg skal ramme bolden. Men min intention det er at fjerne den her tee. Rigtig god fornøjelse. Vi har startet et træningskoncept i Dansk Golf Akademi, der hedder Gå til Golf. Gå til Golf er en times holdtræning i flere klubber, flere gange om ugen. Et typisk Gå til Golf-hold vil bestå af en times træning med højst 8 deltagere. Det vil starte med 5 minutters introduktion, derefter 50 minutters individuel træning, og så runder vi af samlet. Du kan enten betale 199 kr. Per hold, eller blive medlem. Vi har 3 typer medlemskab. For 99 kr. Om måneden kan du købe et birdie-medlemskab, der giver dig 60% rabat på listeprisen. For 199 kr. Om måneden kan du købe et eagle-medlemskab, der giver dig 90% rabat på listeprisen. Og for 299 kr. Om måneden kan du købe et albatros-medlemskab, der giver dig gratis deltagelse på alle hold i alle klubber. Vores medlemmer fra første år har i gennemsnit nedsat deres handicap med omkring 40%. Så bliv en del af vores træningskoncept og tilmeld dig nu. Du kan læse mere om alle holdene og indmeldelse på golfoplevelser.dk.